En mælkekasse. Grøn, robust, anvendelig. Et almindeligt syn i det danske gadebillede. Tilsyneladende allemands eje. Men hos den retmæssige ejer, Arla, er de utilfredse. Jeg synes, det er et stort problem. Vi mistede lige godt 400.000 mælkekasser i 2007. Mælkeimperiet tager sagen seriøst. De har hyret specialkonsulent Lene Dallebaj for at bekæmpe den organiserede mælkekassekriminalitet. Men mange af kasserne ender hos de lokale forretningsdrivende, f.eks. hos grønthandleren. Skal de være nervøse? Er det tyveri? Ja, faktisk vil anse det for at være tyveri. Så skal vi egentlig politianmelde vores egne kunder. Men måske er det i virkeligheden Arla, der burde politianmeldes. CO2-udledningen fra produktionen af mælkekasserne svarer til udledningen fra en større dansk provinsby i et helt år. Alligevel nægter Arla at indføre en pantordning. Men vil du så sige, at Arla sætter økonomien over miljøet? Det har du ret i. Det har du ret i. Det der er... nu driver vi jo også en forretning. Og så længe Arla nægter at være sit ansvar bevidst og insisterer på at holde miljøet som gissel, vil den kontroversielle grønne kasse stadig være en fast del af danskernes hverdag.